Hi guys, jeg er tilbage igen, det er Lin. Ja. Oh my god, Timberwolf. Da, Timberwolf. Ja, jo jeg har en. Fanden ikke bruge det. Nej, stop. Nej, ikke nu. Kasper han spørger om jeg dør. Ja, jeg ved ikke om I kan høre ham selvfølgelig, så... Oh my god, mom, get the camera. Nej, stop. Nej, jeg dør ikke. Kasper vil rigtig gerne have mig til at dø, kan jeg høre. Hvad? Er du i nærheden af mig? Du ved det ikke. Du er en camp, det vil sige. Du er nok i camp. Måske. I don't know. Hello darkness, I'm familiar with you. Forkert vej. Jeg vil prøve at se om jeg kan få et roadkill. Og hvis der er nogen af jer, som ikke ved hvad det er at du kører i et køretøj. Oh my god. Kampen mod mig. Nå. Hvor er du henne? Du er rigtig langt væk. Og hvis I kan høre andre gunshots, er du allerede død? Ej, det er ikke fint. But if you close your eyes, wow, et sigtekort. Wow. Long life to it. Nej. Undskyld. Og ja, vi går lige stille og roligt her. Prøv at finde folk. Og måske kan det være, at vi finder nogen og dræber dem. Det kan være, at vi kan finde en Dragon Fan. Og hvis I ikke ved, hvad det er, så er det den, jeg... Det er den, der nakker mig. Det er faktisk den, der nakker mig. Ja, nu nakker jeg dem for dig, Kasper. Hvad er det nu? Det er fedt. Du... Kør efter den til en bil. Hold nu kæft, Kasper! Det er en bil, jeg kører efter den. Okay. Lad gå væk med dig, mand. Oh my god. Nej, så giver jeg en blodtud. Ej, det er en prank. Jo, guys, jer der gider at se mine videoer. Nå, men har I meget let ved at få blodtud, eller har I meget svært ved det? Og når jeg mener let, altså skal I bare lige... der er nogen skyder. Altså når jeg mener let, så skal I bare lige nærmest sådan lige daskes lidt til næsen, så er der bare blod. Shit, der er nogen der kører en bil. Shit, Jeg har ramt ham en gang. Boost. Ja. Jamen det jeg mener, altså sådan for eksempel mig selv. Jeg har rigtig svært ved at få blodtud. Ja, jeg har rigtig svært ved det. Altså folk, en af mine venner, Tristan, han kom til at give mig sådan en ordentlig knytlæve lige på næsen. Ja, og det var sådan en uheld. Og så at der kom ikke blod ud eller noget. Det var, der skete ingenting. Så det er lidt sjovt. Så den tænkte jeg bare på. Jeg ved om I har nemt ved det, fordi jeg kom til at nærmest bare daske lidt til en af mine venner, Emils næse, og den, det taler vi ikke om. Der var blod. Ja, jeg blev nakket ret groft. Ja! Ja, men yes. Det er jo bare konge det her. Så lige den her.
Rip. Den er god. Så for satan, nu er vi klar. Hvor er han? Der er. But if you close your eyes. Ej, jeg har bare virkelig fået den sang på hjernen. Hvis der er nogen, der tænker, han har sunget den i de sidste par 2 episoder, så er det fordi, at jeg optager dem her lige efter hinanden. Jeps. Hvor er alle folk henne? Nå ja, men lige. Ja, jeg håber virkelig ikke, I skal ikke tage, hvis I kan høre skramlen i baggrunden. Skal I tage, please. Yes. Jamen, det skal I tage. Ja. Nå, nu skal vi herop. Håb på, at, hvad er det nu, den hedder? Shadowstalk? Nej, det er ikke det, den hedder. Den hedder en, jeg kan ikke huske, hvad hedder den? Jo, nej, hvad? Ja, Shadowstalk. Stalker. Skal der kraftet med Sragus? Nej, ikke slip. Stop så. Ja, det synes Kasper er altid så sjovt at sige. Fordi den her, den har no bullet drop. Og jeg tror faktisk, den lukker af hernede igen. Så ja, rip. Jamen, den lukker ind ned ved den der. Ja, det var. Har du Shadowstalk? Nå. Okay, jeg kan høre på det. Shit, man. Fuck. Shit. Oh my god. Okay, løb. Run, Forrest. Run. I can hear gunshots. I'm scared. Og den her gang, der har jeg en plan. For ligesom sidst, der hoppede jeg jo ned i den der tunnel og sådan noget. Det vil jeg ikke gøre nu. De skal op til mig. Shit, jeg kan høre gunshots. I'm scared. Hug me, daddy. I'm scared. Oh my god, ikke bare høre gunshots. Det er man skal tage. Nej, det er ikke noget, man skal tage. Shit, det er tæt på. Shit, det er kun mig og Magic. Nej, ikke Magic. En eller anden. Magic, mig. Nej, jeg tror faktisk bare, jeg skifter over til den her. Okay, jeg er klar til det her. Jeg er klar. Au! Nej, det gjorde ikke sundt. Nej, stop! Hold op. Det er min krop. Nej, stop! Jeg klikker på alle de forkerte. Stop! Jeg klikker på alle de forkerte knapper. Nej, stop. Sådan. Jeg flytter ikke. Taktisk tilbagetrækning. Jamen, jeg venter! Ja, på folk kommer. Okay. Fuck. Hvad er venstre lige nu? Er det noget? Du skal også hoppe dernede, så. Au. Nå! Jeg dør nu. Okay, vi venter. Ligesom de gjorde.
Jeg håber virkelig ikke, jeg dør nu. Ej, helt ærligt, Mjøen. Men jeg kan ikke hoppe eller noget. Jeg kan ikke høre nogen. Ej, kom nu, mand! Ej, jeg gider sgu ikke. Sådan der. Kom nu! Come on. Og der er bare en, der skriver kids i chatten. Ej, come on, man. Oh shit, fucked up. Ej, jeg dør nu. Jeg tror, der er ovenpå eller sådan noget. Ah! Gå på hen. Overlev så længe du kan, Mathias. Overlev. Fuck, jeg har ikke mere. Nej. Jamen, han dør jo også. Jeg må ikke liv. Ja! Yes! Wow! Nå. Nå, guys. Jeg vandt en gang til. Ja. Jo, jeg vandt jo også. Nå, vi ses, guys, ikke også? God karma og alt det der.